Der er jo sket det, at jeg har valgt at springe ud som artist. Ikke klovn eller gøjler, men som selvstændig, selvsyngende, selvskrivende artist. For nu har jeg stået i skyggen af alle mulige fjolser med fjer i hatten og solbriller på om dagen, ikke? Om natten. Så nu har jeg tænkt, nu laver jeg sgu en plade, og den kommer ud den 13. juli. Ja. Og det kan ikke gå galt. Det er en hellig dag, der kan I ikke købe den. Er det ikke sådan? Det er så godt set. Ja, du spørger ned i kiosken, de ved det. Men I må meget gerne købe den, for den er helt vildt god. Jeg må ikke sælge den i dag. Min pladselskabsdirektør har sagt, ikke sælge endnu. Lige præcis. Men jeg synes, vi skal have noget. Nu skal vi til at have i gang i den, er det ikke sådan der? Nu kommer der noget til pigerne. Nu må du ski til at, du ved, ligesom man gjorde i 70'erne. Nu bliver det fandme vildt. Give it to me!
fuldstændig åndssvagt herovre nu. Prøv at kigge derovre nu. Nu sker der noget fuldstændig ligegyldigt lige herovre. Prøv at se. Alle ved, at en saxofon er verdens værste instrument. Ikke også, piger? Det synes I nemlig ikke. For I har også Careless Whisper hjemme, ikke? I kan skide godt lide det. Det er det, der er så fucking farligt med en saxofon, det er jo bare tøserne, altså. Så nu, drenge, jeg synes, vi skal lige have en lille quiz op at køre. Lille Lasse fra Middelfart. Hvis I tror, han kan spille saxofon, så råb ja! Hvis I ikke tror, at han kan spille saxofon, så råb nej! Lille quiz. Hvad siger du selv, Lasse? No way! Men Lars, altså, som I nok kan se, så kan I lige være lidt stille. Som I nok kan se, så jeg har jo brugt det meste af mit liv på ikke så stille. Jeg har brugt det meste af mit liv på at pille selvtillid ud af Lars. For ligesom at holde ham nede, fordi han er så musikalsk, at det kan ikke rumme, så det er bedre bare at svine ham til på en anden måde. Og jeg ved, Lars han har så lidt selvtillid, at han ikke selv kan tælle sig ind. Så det skal jeg lige bruge jer til. Okay? Nu går der Lars lille hånd i den fuldstændig. Ja? Så det vi gør nu, hvor er I henne i systemet? Ingen steder der i. Okay, fint. Så der vil jeg bestemme. Så siger vi 1, 2. Sådan! Ja, man ved det ikke lige, vel? Man kan ikke sådan lige se det på ham. Han er fuld af tricks. Jeg kan også se, at jeg har sendt mailen til vores lydmænd, at vi skal have stortrummer, lille trummer, 2 trommer, så er der bækken, og så har jeg 2 Marshalls med og bas. Og saxofon, så ringer han til os og sagde, hvad fanden er det? Ja, ja.